Mine damer og herrer, drenge og piger, så er det endnu en gang blevet tid til nyheder fra vores univers. Og i den her omgang her, der skal det altså handle om danske tv-serier. Fordi det er altså ganske populært, ikke kun i Danmark, men også ude i den store verden. Og hvad er det lige præcis for en serie, vi skal tale om, Anders Friis? Jamen det er jo Netflix-serien The Rain, som fik premiere første gang i 2018, så vidt jeg husker. Og der kommer en tredje sæson, den er der blevet annonceret i dag. Og altså man kan sige meget, apropos den tid, at vi er i, så bygger den her serie jo altså på, at der er faldet en regn, og på en eller anden måde, så har den havet verden med en eller anden form for virus eller noget. Og der har været to sæsoner tidligere, og nyheden her, det er altså så, at der kommer en tredje sæson. Og den kommer i august måned, er det ikke rigtigt? Jo, den får premiere til august, jo. Men hvad er det, der gør, at vi her i Danmark åbenbart godt kan finde ud af at lave indhold, der appellerer til hele den store verden? Jamen, det er jo et eller andet sted, man kan sige, den tradition, som jo egentlig, man må nok tilskrive Danmarks Radio, der startede sådan omkring Rejseholdet, hvor vi får den her tradition, og så er der jo bare blevet bygget videre på den. Og man kan sige, noget af det, som Netflix jo også har fået kritik for, også HBO og de andre amerikanske seriemastodonter, streamingtjenester, det er jo det her med, at de tager deres amerikanske serier, og så presser dem ned i hovedet på os i Europa, og så lider vores, hvad skal vi sige, kreative serieskaber under, at der ikke bliver lavet de her produktioner i Danmark længere. Og det er jo sådan noget af det, som de forsøger at råde bod på med den her type af serie her. Og det er jo fedt at se det her med, at der også bliver investeret i serier, der ikke lige kommer fra det store USA, men altså også i serier fra eksempelvis Danmark. Og den her serie her, den er jo ikke bare som sagt populær i Danmark, men også i den store verden. Op mod 30 millioner mennesker har faktisk set The Rain, og det er jo fuldstændig sindssygt tal. Det er fuldstændig vanvittigt, og det der jeg også synes, der er interessant ved at lægge mærke til, det er jo faktisk det forholdsvis unge og ukendte skuespillere. Altså det er jo ikke Pilo Asbæk eller Mads Mikkelsen potentiale her. Altså der er jo Alba August, som jo er en af Bille August, den her kendte danske instruktør, noget af hans afkom, som har en rolle, men ellers er det jo forholdsvis ukendte. Og der er det jo, det er jo helt vildt en kæmpe chance for de her skuespillere at komme ud til så bredt et publikum, og det er et stort cadeau til Netflix for det. Det må man sige, og man kan da bare håbe, at der kommer meget mere af den slags. Det virker i hvert fald som om, at ikke bare Netflix, men mange af de her store streamingtjenester, de investerer altså i Norden. Så det er formentlig ikke sidste gang, at vi kommer til at se en serie succes som den her. Nej, det må vi ikke håbe. Det må vi bestemt ikke håbe, det er. Og den nye, den tredje sæson, den har altså premiere i august måned. Her der kunne det være fedt lige at høre dig. Er det noget, du har set? Er det noget, du har beskæftiget dig med? Hvad er godt? Hvad er skidt? Og er der et eller andet, du kunne ønske dig for fremtiden, når det gælder danske film og tv-serier? Anders Friis, tak til dig. Selv tak. Og til vi ses næste gang, jamen, så må du have det så fantastisk. Og pas nu på, når du går ud i regnvejr, at du ikke bliver våd. Du kunne tage en paraply med, men lige nu så er der vist allermest brug for solcreme. Til vi ses næste gang, så have det så godt. Hej.